føre første gang i 9 kampe, at der bliver scoret med Keylor Navas på Estadio Santiago de Compostela. Her Modric. Det undrer mig lidt. Den bliver spillet lige på det rigtige tidspunkt. Ja, det er altså iskoldt lagt ind. Han har stor selvtillid. Det var også rose Luis Suarez. Det var ham, der lavede genpresset, der stressede Modric. Faren kan ikke sådan for sig at gøre.